Zero fucks was given. It's going to be cold today. Det er sådan en lunken vejr i dag, hva'? Ja. Helt rigtig, mand. Godt flæk sådan en stor bøf inden for flammen der. Hvad har du lige lavet? Jeg har lige været til boksetræning. Med Jesper. Hvordan gik det? Det gik rigtig godt. Jeg følte mig rigtig godt tilpas, så... Det var cool. Hvad lavede du? Slog noget pads, og så... Noget ground and pound, og så noget... konditionstræning til at slutte af på. Fedt. Det var fucking kedeligt. Jeg ved ikke hvor fedt det var bare at gå op og ned i en kasse i et fucking kvarter. Er det din hadeøvelse? Det er min hadeøvelse, fordi det er fucking kedeligt. Hvem gider at stå og gå op og ned i en kasse i 12 minutter et kvarter? Det er røvkedeligt jo. Men ja, det er ikke altid sjov ballade, når man gerne vil gøre det godt. Jesper, det er en af Parlos venner, hvor han er uddannet i sådan et specielt system, form for konditionssystem, som der er en, der hedder Joel Jameson, der har udviklet. Joel Jameson, som jeg forstår, det er vist også ham, der står for Mighty Mouse's konditionstræning, ikke? Og Jesper er så uddannet under ham. Så ja, han står for min kondition, og så når jeg kører boksning, så er det ham og Parlo, der ligesom står for det. Og Kuptier er også på sidelinjen, når han ikke har døgn. Og så holder Jesper padsene, og så Parlo og Kuptier, de står retter ud på sidelinjen, ikke? Og kommer med input og alt muligt. Totalt customado style, så det er meget fedt. Jeg brugte dem også sidste gang, men sidste gang havde jeg ikke særlig lang forberedelsestid. Det var nærmest sådan 3 uger, 4 uger nærmest. Med en skade, så det var begrænset også, hvad vi lidt kunne lave og sådan noget, ikke? Men ja, nu er det første gang, jeg har haft sådan ordentlig camp og sådan gode forberedelser. Hvor lang tid er der til, du skal kæmpe? 2,5 uger. Ja, det passer ikke meget godt. 2,5 uger. Det er også meget luksus, det ikke er på den anden side af jorden den her gang. Kan du godt lide Fight Week? Altså, ser du frem til det? Ja, det er meget griner. Synes jeg faktisk. Det er fan. Der er ikke så meget andet at sige, end det er meget sjovt.
med alt det der medie og... Ja, det er sgu meget grinerende. Jeg fatter ikke, okay, måske hvis man bare hele tiden skal lave det, men bare sådan som det er for mig lige nu, der synes jeg sgu, det er meget fint. Kan du mærke noget herhjemme? Altså, jeg blev genkendt på gaden, hister her. Jeg gik herinde ved søerne på et tidspunkt, og jeg havde bare stor jakke på med hætte på, og solbriller og kasket på nærmest. Altså, og ikke fordi, at jeg skal skjule mig eller noget, det var bare mit look den dag. Og så går jeg over vejen, så lige pludselig siger, hey Mads! Så kigger jeg sådan der, så kommer der en eller anden knægt, som har lavet sin kæreste stående eller sådan noget der. Åh, må jeg få et billede? Og sådan, jo, selvfølgelig må du det. Så, det var meget griner, sådan sygt, han kunne kende mig. Fisk. Men ja, det var meget griner. Man kan ikke andet end bare tage det som en kompliment, jo. Det er da bare fedt, at der er nogen, der synes, man er nice. Der sker meget nu, jeg tror, for tiden. Så har jeg i hvert fald ikke set det. Hvad sker der? Der har været mange kampe, ikke? Og, nå, ja, ja. Og der er Danish MMA Night på vej og så videre. Ja, ja, det er meget fedt. Der er folk er sygt aktive. Det er meget fedt. Vi har et ret stort hold med nogle ret gode kæmper, så... Og mange af de gode kæmper, dem kender folk ikke engang. Hvad skal vi nå? Jeg skal lige i rådcenteret og købe noget mad. Og så skal jeg have en kop kaffe, og så skal jeg hjem og slappe af. Spil FIFA, måske NBA. Det vil tiden vise. Og så skal jeg til træning igen klokken 5. Ah, der er ikke flere. Man kan lige sige to. Har du nogensinde hørt om det? Min Rolls Royce, den er her ikke lige i dag. Den er til reparation, så der har jeg kørt den her. Shit Royce. Kan du ikke fortælle, hvad du laver? Lige nu laver jeg bare en tunsalat. Der er ingen carbs i mayo, så... Så det er vin. Det er rigtig vin. Skal jeg lige rode lidt i min løg? Kan du godt lide at stå for din egen kostplan selv, eller kunne du godt tænke dig nogen, der hjælper dig med det? Selvfølgelig kunne jeg godt tænke mig, at det bare stod klart. Men jeg har haft muligheden for det. Det er også bare dejligt. På en måde bare at lave det, når man gerne vil fucking æde. Fordi hvis det bare er der, så æder man måske, når man ikke skal. Det er bedre bare, ja. Lave det, når man skal det, og så ellers så bare fuck det. Har du vendet dig til at spise den her helt rent, eller er der noget, som du går og craver helt vildt? En bajer. Jeg har sygt meget lyst til. Burger, nuggets, bøllebrød. Hvor fucked up den lyder. Ja. Hvor gammel var du, da du startede til MMA? 17, tror jeg. Jeg havde i hvert fald min første kamp, da jeg var 17. Amatørkamp, ikke? Så du havde trænet under et år, da du havde din første kamp? Ja, yeah, men det kan man jo heller ikke sige, fordi jeg også trænede kampsport hele livet, ikke? Så det havde jeg, men det havde jeg ikke. Hvorfor endte du egentlig med MMA? Fordi jeg havde brydet, da jeg var mindre, og så havde jeg bokset. Men så synes jeg, at miljøet i boksning, det var helt væk, mand. Det er bare en flot gamle, sure, skaldede stodder, mand, der står for det der. Så jeg blev træt af det. Og så tænkte jeg, jeg har brydet, jeg har bokset, lad mig prøve det der MMA, og jeg havde set det i tv. Og en af mine venner gik til det på daværende tidspunkt. Og så, jeg havde faktisk prøvet at begynde til det, da jeg var mindre, men jeg var for ung, jeg måtte ikke gå til det. Så tænkte jeg, kan det være, jeg må nu? Så prøvede jeg, og så måtte jeg gerne, og så... På det tidspunkt kunne jeg hænge proerne nærmest med det samme, og så var jeg helt hooked. Hvordan reagerede dine forældre egentlig på det i starten? Bedøvende ligeglade. Min far elsker kampsport. Heller ikke, da du gik pro? Fedt. Keep it up. Men ikke noget... Altså, jeg regner med, at du mener sådan noget. Åh, hvad laver du? Og sådan noget. Nej, overhovedet ikke. Vi sad så tough sammen.
da det rullede over skærmen første gang i 2005 på TV2 Zulu. Hver mandag efter brydetræning, så var der tof. Så sad vi og så det, mens vi spiste aftensmad, når vi var kommet hjem på brydetræning. Nej, min far, ikke? Hvor gammel var du der? Der har jeg været 11. Og det er der, der gik det op for mig og min far sådan, wow, det går alligevel godt for bryderne. Når det er, at de... For indtil da, der troede man jo i Danmark i hvert fald sådan noget fucking lort, som karate og kung fu, det stadig virkede, ikke? Finder man ud af, at det gør det ikke. Vil du have noget? Ja, du vil faktisk gerne. Who's on Shaq og Kobe? Hvad skal du nu, Mads? Pak taske, så skal jeg til træning. Og så er du fri? Så er jeg fri i dag. Skal du til træning igen i morgen tidlig? Yep. Hvad tid? Nej, klokken 11 skal jeg være der. Kasper stod også, han skulle komme. Ja, hvad det er. Gode, den der. Jeg skal have sådan et par her. Hallo, den der. Hallo. Jeg vidste, han kom. Du kan ikke træne her. Bare den der trøje. Du må ikke gå ud. Bare hiv den af. Brænd den. Spring. Smid ud over bro. Du ved ikke, at du bliver nakket alligevel. Du ved det. Hvordan bliver nakket? For du bliver nakket lige så snart, vi går i gang med at spare. Nå, først der. Det er godt lige. If you late. 10 arm stretches. Fuck, bullshit. 10 arm stretches. Hvad kalder man armbøjninger? Arm stretches. Hvordan siger man armbøjninger på engelsk? Push-ups. 10 arm stretches. Hvordan siger man armbøjninger? Det var ikke gode, den der. Shit. Ja. Sådan. Jamen, det her forkortet den ind, så det ligner, at det er dig, der siger arm stretches. Ja. Nu siger jeg bare lige noget, så du kan bruge det. Hvor er ham der, han siger 10 arm stretches, og du gav noget 10 push-ups, mand. Du er helt færdig for det. Du skal have engelskursus, mand. Sådan en gang, der var en periode, hvor hun gjorde, at tror man, som jeg vil huske, at jeg har fået mig. Man siger, at du vil have 10 push-ups, Han er god nok. Jeg driller ham hele tiden, men jeg gør bare nu, han er en god mand.
Have a good match. Den forkerte vej. Livet som celebrity. Det er bare dit håndtegn, Ampe. Du siger ikke noget, det er bare... Hvad så? Hvad har du lige lavet, Mads? Jeg har været til MMA goldkampstræning og givet nogen på skallen. Så nu skal vi lige ned og se en halvleg. En halvleg af Husum Boldklub med en af mine kammerater. Jannik, jeg går i tøffelhelten over dem alle. Er du stor fodboldfan? Fodbold, det er jo basically 22 idioter, der løber rundt på banen skrevet med deres IQ på ryggen. Så nej, ikke rigtigt. Jeg kan godt lide at spille FIFA. Jeg er FIFA-fan, men fodbold, nej, ikke rigtigt. Det er meget sjovt at spille, men jeg synes, de er forvattet. Fodbolddrenge, de er forvattet. Det er sådan nogle, der går mere op i deres frisyrer og hvad for nogle jeans, de har på og sådan noget der. Jeg kan svært ikke spise nogen pølser eller cola eller noget, men sådan er det. Det er meget hyggeligt. Og så er det endelig også lige blevet sommer her i Danmark, ikke? Så er det fint nok lige at komme ud, få noget luft, slappe det af efter træning. Er der noget ved Fight Week, du glæder dig mest til? Ja, når jeg er blevet varet ind, og jeg fucking bare kan flick whatever the fuck I wanna eat. Det glæder mig til. Er der noget, du plejer at æde? Nej, ikke rigtigt. Det er sjovt, fordi sådan er det, at man har klaret væk, da man må spise, hvad man vil og sådan noget der. Så har man egentlig ikke lyst til det alligevel. Respekterer du den gym, som Allen kommer fra? Han kommer fra George St. Pierre's gym og bliver trænet for Ras Sahabi. Ja, det er da meget fint. Det er da fedt nok, men det er ikke hans træner, der skal kæmpe for ham. Og ærligt talt, noget som jeg tror, ikke? Som jeg begyndte at tænke på, nu har jeg været i USA så mange gange, og teknisk der har der ikke været nogen, der sådan har kunne fuck med mig. Og så det, jeg tænker, det er, det vil sige, det vi gør her, det er det rigtige. Så hvorfor rejser mange europæere til USA? Fordi de ikke tror på det, de har, mand. Så det hele handler om tro. Og jeg har tro på mig selv og på mit team. Jo, så er det godt at rejse ud og få noget ny inspiration. Og det kan også godt være, at man har lyst til at være i et andet team et år eller sådan noget der, og få noget ny inspiration og møde nogle andre mennesker. Sådan der. Men at the end of the day, når du står derinde, så er det mano a mano.